nyde turen, Sisse. Det gør jeg, når jeg kommer ned. Gør han? Kom nu. Super! Hvem er næste? Du var meget nervøs. Nu går mor hen til kanten. Det er mor tør ikke. Du skal tige stille og se efter. Lang tid må man ikke stå. Tige. Man ikke tør. Hun gør det. Kom så, Sisse. Kom så, Sisse. Sisse, kom så. Ungerne sidder her og sender kys op og hip, hip. Jo. Den er god nok. Hun går ned i knæ nu. Ja. Ja. Yes, det virker. Kom så. Yeah! Ej, hvor var det godt. Har tøj på. Du kommer, mor. Og hun har tøj på. Ja.